I denne vejledning skal du lære at oprette en dansk privatkunde som debitor i eControl. Først skal du finde debitorkortet og herefter udfylde relevante felter under fanerne Oversigt, Generelt, Opsætning, Adresse, Kommunikation, Betaling og Dimensioner. Start med at klikke på feltet Debitor. Dobbeltklik på Kunder. Du ser nu debitorkortet. Under første fane Oversigt ser du en liste med de debitorer, der er oprettet i systemet. Start med at trykke Ctrl+N for at oprette en ny kunde. Hvis du ikke angiver et debitornummer, trækker eControl næste nummer fra en liste. Indtast kundenummer eller tryk Tab for at komme videre til feltet Navn. Indtast kundens navn og tryk Tab til du kommer til feltet Debitorgruppe. Klik på den grå firkant i feltet Debitorgruppe eller tryk Alt Down for at få en oversigt over alternative værdier. Vælg den relevante debitorgruppe, her 10 Danmark. Gå derefter videre til feltet Valuta. Systemet vil altid vælge danske kroner som default under valuta. Dette har du mulighed for at ændre. Vælg eventuelt den relevante valuta og gå herefter til fanebladet Generelt. Du skal nu kontrollere, at informationerne er korrekte. Foretage eventuelle justeringer, inden du går videre. Tryk Ctrl+Tab for at komme til fanebladet Opsætning. Klik på den grå firkant i feltet Momsgruppe for at vælge momsopsætning. Vælg moms 25%. Vælg fanen Adresse. Her skal du angive alle relevante adresseoplysninger på kunden. Du kan bruge Tab til at springe imellem felterne. Indtast postnummer eller find det i rullemenuen, der indeholder alle danske postnumre. Rullemenuen finder du ved at klikke på den grå firkant i feltet Postnummer. Tryk Tab, når du har udfyldt eller valgt postnummer, hvorefter bynavn og land automatisk udfyldes af systemet. Du har nu udfyldt alle relevante oplysninger under adresse, og du kan nu gå videre til fanebladet Kommunikation. Angiv her de tilgængelige og nødvendige oplysninger, f.eks. telefonnummer og e-mailadresse på kunden. Gå nu til fanen Betaling. Klik på den grå firkant under feltet Betalingsbetingelse eller tast Alt pil ned. Vælg den relevante betalingsbetingelse i rullemenuen. De øvrige betalingsforhold vil ikke blive behandlet i denne lektion. Vi forudsætter, at betalingsoplysningerne fremgår af den foretrykte faktura. Såfremt der ønskes bankintegration, henvises til lektionerne om bankintegration. Hvis virksomheden anvender dimensioner, skal disse angives under fanebladet Dimensioner. Tryk Escape for at lukke vinduet. Du har nu set, hvordan man opretter en dansk privatkunde som debitor. Husk også at se vejledningerne til oprettelse af udenlandsk kunde og dansk offentlig kunde. Du kan gense vejledningen efter behov. God fornøjelse!